Superstar. Alright. Det er ikke bare lækkert. Det var sødt, hva'? Det er jo. Jeg kan bare tro, at jeg sætte dit færre i går. Du er sødt, hva'? Du kan ikke fornærme. Jeg vil det ikke. Det bliver fedt på. Kæft, den er egentlig stejl, den her bakke her. Ja, og kæft, der er egentlig stadig tåget, må jeg sige. Det er meget tåget. Det bliver alligevel meget fedt på POV også, tror jeg. Det kan også noget. Det kan det i hvert fald. Ej, men det er fint, jeg kan lige så sådan en. Jeg kommer til at den ene af mig. Wow, det er flot, mand. Stadig ejector for os, mand. Ja tak. Den er faktisk fed for os. Den er faktisk god for os, ja. Jeg tror stadig, den er bedst bag, jeg synes. Ja, det tror jeg. Men det var bedre end midterturen. Nej, jeg kan bedre lide midt. Okay, ja. Men når det er sagt, altså jeg tror, jeg havde regnet med, fordi man kan den var her. Ja. Jeg havde regnet med, at flåde, det ville være... Jeg havde regnet med, at du den der holdt tilbagefølelse, når man kommer over bakkerne. Ja. Den følte jeg ikke, at jeg fik. Det synes jeg heller ikke. Ja, man kan, og det, farten var vildt fed. Det minder mig om Colossus faktisk. Ja. Altså på den måde, ikke? Den er mere sustain for Colossus. Eller mere sådan consistent. Ja, det er den nemlig. Også mere sustain over airtime, selvfølgelig. Ja. Det her det er første gang, hvor jeg virkelig har følt farten på Silverstyle. Ja, synes jeg. Ja. Når man sidder heroppe. Jeg synes, det er Colossus føles hurtigere. Ja, Colossus føles stadig hurtigere for os. Det gør det. Ja. Det er ret voldsomt, hvordan der er forskel derinde. Ja. Det bliver desværre stable på første sæson.
That is so good. Damn, am Ende ist Hammer. Man hat sich geguckt, was so langsam gesprungen hier. Also kannst du den Abo aufmachen und dann ist wieder hochgehen, wie sehr es geht. Oh, that is so good. Nice recording. It was a great recording. The more noise, the better.